I Sorø arbejder en gruppe frivillige ildsjæle med bevarelse og beskyttelse af hasselmusen. Gruppen foretager i marts måned forårsrengøring i de opsatte redekasser. Tovholderen Michael Daugaard fortæller. Grunden til, at vi sætter kasser op, er, at vi gerne vil have en idé om, hvor mange hasselmus er der i området her ved syd for Sorø. Det er der reelt ikke nogen, der ved. Og det vi også har kunne se igennem de år, vi har sat kasser op, er, at området det er faktisk større, end man havde regnet med. Så heldigvis ser det ud som om, vi ved det ikke sådan 100%, men det ser ud som om, at der er flere hasselmus, end man oprindeligt har regnet med. Og det betyder rent faktisk, at det her område syd for Sorø, det er et ud af 2 steder i Danmark, hvor man regner med, at her har hasselmusen en god chance for også at være i live om 100 eller 200 år. Den findes, jeg tror det er en 5-10 andre steder. Det forventer man faktisk, at der vil det uddø. Bestanden er simpelthen for lille, og det er ligesom for sent. Så derfor er det jo afsindigt vigtigt, at man her syd for Sorø også gør noget for at passe på dem. Kassen er jo speciel ved, at i forhold til en fuglekasse, der sidder hullet jo, sådan så fuglene kan flyve direkte ind udefra. Men det er rigtig vigtigt, at hullet til kassen, det sidder ind mod stammen, fordi så er det kun mus, der sådan set kan finde op i kassen. For ellers vil kassen lynhurtigt blive optaget af fugle. Det viser sig, at hasselmusene, og det er også der, vi sætter kasserne op, de har brug for et område med en ung skov, og gerne med en meget varieret skov med masser af buske og små træer. Det er de områder, hasselmusen gerne vil leve i. Også for eksempel sådan noget som brombær, hindbær og alle bærende buske, det er rigtig vigtigt. Og selvfølgelig også en kære hasselnøde busk, men det er ikke livsnødvendigt, at den er der. Det vigtige er, at der er noget, den kan spise hele året rundt. Og det vil også sige, at det er sådan klassiske ved en dansk bøgeskov med store, flotte stammer, der er altså ingen hasselmus, og der vil den simpelthen uddø, hvis kun skoven så ud på den måde. Vi rengør kasserne, fordi, hvad kan man sige, det er jo ligesom os andre, vi vil også sådan gerne have nyt dynebetræk, når der er gået en rum tid, og det vil hasselmusene også. Vi ved faktisk ikke, om de kan smide sådan noget gammelt redemateriale ud af kassen, men nu hjælper vi dem, og så er den klar til, at de kommer op til foråret. Hasselmusen, den lever i grenbunker, sådan tæt ved jorden, eller i hule, gamle træstammer. Det er lidt ligesom pindsvin, at den sover jo i 7 måneder om året, og der skal den ligge frostfrit og tørt, og det er typisk en god stor grenbunke. Det er perfekt til den. Hvis nu at man har lidt småskov eller lidt stort buskads på nogle 1000 kvadratmeter eller et eller andet i den stil, og bor syd for Sorø eller ved Sønderskov, Brobyskov eller over mod Slagelse, så vil DN Sorø, og de vil meget gerne forære folk nogle kasser, og det kunne være rigtig spændende, om musen kunne være andre steder.